I Central Ringeøkken, der gør vi meget ud af, at vores medarbejdere de har det godt. Vi vil selvfølgelig gerne have, at de trives, og den måde, vi arbejder med vores medarbejdere på, det er, at det er en nærværende ledelse. Vi gør meget ud af at være fleksible. Medarbejderne skal gerne kunne have mulighed for at lave en fleksibel arbejdsplan for dem selv. Selvfølgelig skal vi jo holde os inden for de ringeringsplaner, det nu engang er, men det er bare vigtigt, at medarbejderne har mulighed for at være fleksible i forhold til deres arbejdsplanlægning. Jeg har arbejdet her ved Central Ringgang i snart 2 år, og det er jeg rigtig glad for. Jeg arbejder fra 5:30 om morgenen til 11:30 om middagen. Det er et utroligt fleksibelt arbejde, selvfølgelig under ansvar, og jeg er rigtig glad for det. Jeg hedder Elisabeth, og jeg startede på Tønder Rådhus i køkkenet for 5 år siden i praktik. Så blev jeg tildelt en uddannelse som serviceassistent, og har så været tilsynsførende i 3 år. I Central Ringgang, der gør vi meget ud af, at vores ringgangsassistenter de trives, og det gør vi egentlig på den måde, at vi arbejder meget med nærværende ledelse. Vi arbejder også meget med, at man kan være social med hinanden. Blandt andet har vi en personal, der er 1 gang om året, hvor vi har som regel et foredrag, og så har vi nogle temaer, som vi tager op, som både kan være med sociale aspekter, men også med faglige aspekter. Vi går meget ud af, at det skal være rart at gå på arbejde.